Og næste mand på rampen, det bliver Jan Ullrich. Her har vi ham. Jan Ullrich tilbage i Tour de France. Manden, der startede med at blive nummer 2 første gang han deltog, det var i 96. I 97 vandt han. Siden har der været en del på styre omkring hans person, men nu er han tilbage i en moden udgave. Mere rolig. Og som sagt, han er meget beskeden omkring sine egne muligheder. Men prøv lige at se der. Det er altså Jan Ullrich, som vi kender ham. Han lavede en stor præstation i løbet rundt om Köln, hvor han kørte 54 km alene til mål, hvor han holdt hele Telekom-holdet bag sig, jagtende sammen med en alliance med Gerolstein, og de skulle altså hente den her, men det gjorde de ikke. Det kunne lykkes ikke for dem. Han holdt sig fremme alene, og den form, det er ikke sådan en, man lige smider væk. Nej, det var noget af syn. Magé. En af specialisterne, må man nok sige. Og efterhånden mange gode australske ryttere i feltet. Ja, det er der især i de her discipliner. Tyler Hamilton. Koncentreret, klar, fuld af selvtillid. Træder han ud i denne 89. 20. udgave. Eller 90. 20. udgave, undskyld. 89 gange er det kørt. Tyler Hamilton på vej i sin udfordring. Det er den, han har inde i sig af Lance Armstrong. Og her har vi Ullrich, der altså havde bedste tid. 1 sekund bedre end Subaldia ved 3,2 kilometer. Men han tager førstepladsen. Han bliver ny på førstepladsen. Ja, det er simpelthen Ullrich, som vi kender ham. Ullrich kan blive den første i gul. Det vil være fantastisk, hvis han træder tilbage i Tour de France og tager den gule trøje på prologen. Det vil da være en genkomst, der vinder, hvis han når det. Det gør han lige nøjagtigt. Så skal vi se brygdelen, om de er på hans side. Ja, hvilken kraft, der udstråler den mand. Men som Rolf Sørensen var inde på, Subaldia, han har jo kørt en helt forrygende prolog. Men Ullrich her, han er tilbage. Det kan vi roligt konstatere. Og her vi har Botero, Santiago Botero. Prøv at se, han vil afsted. Som et vildt dyr sidder han der, kolumbianeren. Den meget atypiske kolumbianer. Det er de blå øjne for eksempel, ikke? Det er jo en store krop og en rytter med en helt anden stil end de kolumbianske bjergrytter, vi så i sin tid. Lucho Herrera, Parra og så videre. Magé på vej ind. Og Magé, han er hurtigere end Ullrich. Ja. Ny mand på førstepladsen. Magé. Klart skåret af. Bradley Magee fra Australien. De kan det der, de australiere. Sprinterne, prologerne. Og her Belocchi. Belocchi, den meget diskrete, stille basker. Man kan sammenligne lidt med Hamilton. Det er som om, han ikke rigtig kommer ud af cellofanen. Altså ikke kan komme helt til tops, bryde ud, lave de der kraftangreb som en Armstrong. Og selvom man ikke skal lægge for meget i sådan nærbilledet, så siger det jo alligevel meget. Det er som, altså han er jo et udtryk for netop den forsigtighed, som han inderst inde har hele tiden. Og her har vi Lance Armstrong. Og der mangler det jo ikke med selvtillid. Ej, texaneren fra Austin, der skal ud og vinde Tour de France for 5. gang, indskrive sig i historien ved siden af Anquetil, endnu Eddy Merckx. Der er han afsted som sidste mand. Og Indurain skal jeg selvfølgelig også nævne i det selskab. Det er en eksklusiv kvintet, han kan blive medlem af som sidste mand. Og han ankom altså med skuldrene helt ude, hovedet løftet. Klar, Hamilton. Hamilton kommer ikke op og tager trøjen. Men han er tæt på.
Fjerdeplads. Ikke dårligere her. Miller, der har problemer. David Miller har problemer. Ja, han er jo heldig, den mand. Ja, det er han. Han har ofte haft problemer. Og det her endnu en gang. Og så kan godt, den der fejl kan godt koste ham sejren i prologen. Ja, når man ser, hvor tæt de ligger. Ligger ellers i en kanontid. Det er synd. Ja, spørgsmålet er, om han gør det alligevel. Og skal det altså gå stærkt her på det sidste. Det kan. Muligheden er til stede. David Miller. 5. 4. Eller 6, undskyld, sekunder. Nu er det 5, nu er det 4. 3. Han gør det! Yes! Nej, 0,8 sekund. 0,8 sekund er han efter McGee. Ja. Det er uheldet simpelthen. Regningen for det. Det er synd. Ja, det er uheldigt. En sikker sejr er simpelthen taget fra David Miller. Jeg tror ikke, om det var pedalen, der røg ud, eller hvad der skete. Vi er vant til at se ham i kælmetrøjen. Nu ser vi ham altså her i VM-trøjen. Det bliver underligt at se ham i Telekom-trøjen. Ja, det gør det. En rytter, som virkelig sætter farve på løbet med sin aggressive kørsel og sin ret ujævne stil, kan man sige. Der har kørt stærkt her på det sidste, men ikke nok. Verdensmesteren i enkeltstart Botero inde på en 7. plads, 51,4 km i gennemsnit. Og her Armstrong, der jagter ham. Belocchi ikke i top 5. Armstrong var kun nummer 13, 9 sekunder efter ved 3,2 kilometer. Belocchi 9 sekunder nede der. Men det var i forhold til David Miller, der jo så havde uheld. Og det bliver lige der omkring. Han kommer ind i top 10. Belocchi. Den springer hurtigt her. Ja, 7. plads holder han. 7:26:16. Armstrong på vej hen mod svinget. Han skal have 20 sekunder, når han kommer rundt der. Og heller ikke han vil slå McGee. Det bliver ham, der tager den gule trøje for Australien. McGee, der tager den gule trøje for Armstrong her på prologen. Det amerikanske flag blafrer flere steder her i målområdet. Men Armstrong kommer ind på en 7. plads. Skubber altså lige Belocchi ned der. En enkelt plads. 9. plads kun bliver det til. Der nu sprang den der helt løbsk der til sidst. Men Armstrong i hvert fald må aflevere den gule trøje her blandt Armstrong. I starten af hans forsvar af Tour de France. Ja, og vi kan jo se, at alle dem, som vi regner med skal dyste med ham op i klassementet, de har ikke sat noget til af betydning. De ligger alle sammen godt til. Og det gælder også Hamilton, det gælder Ullrich, det gælder Belocchi, det gælder Botero. Altså, det er også, hvad vi ventede. Det er en test. Prologen er en test. Og dem, der skal nå i løbet, også Simoni vel og mærker, og Iban Mayo, ingen af dem har sat noget til, eller har vist det mindste svaghedstegn. Det må man konstatere. Det lover godt. Og de har virkelig kørt sig frem på scenen med det samme. De har kørt sig helt ud. Og en Armstrong, ja, han har også givet, hvad han kunne her. Det er der ingen tvivl om. Men man må sige, det er næsten David Millers sejr. McGee får den foræret på Millers uheld. Han var 5 sekunder foran ved mellemtiden. Miller her, og på 6. pladsen har vi altså Hamilton. Er der symbolik i? Han ligger lige foran Armstrong. Det er der trods at konstatere. Men Ullrich tilbage, det er dejligt at se. Det er herligt. Det bliver en virkelig massiv udfordring af Lance Armstrong i år. Det er der ingen tvivl om.